Whatever. Det var en meget lille en. Jeg var glad, at jeg kunne komme ind her for rules og meant to be broken. Sidde med prepare of horse. Men vi skal bare køre. Vi kommer, hvis det sker, så kører vi bare over på, så er der ikke... City of the pale fucking horse. Vi kommer med på kamera, tak. Shut the fuck up.